Hej alle sammen igen. Så er vi kommet tilbage til, hvad hele sådan, konceptet har været med undervisningen her. Så nu prøver jeg sådan at opsummere, hvad min tankegang var i forhold til, hvad Hans og Martin Faber på den ene eller anden måde skulle komme ind over og snakke lidt om. Men jeg ved det som sagt ikke, så vi må jo se. Så det undervisningen skulle have haft fokus på, eller det de sådan på en måde skulle ind og arbejde med et tema, det er, hvis man ligesom siger, okay, korridorbredder, det har også noget med en hastighed, der bliver påvirket af, altså de ydre kræfter, hvor hurtigt kører vi ned ad bakken. Og der er ligesom tre ting, jeg sådan ser, som spiller en stor rolle i forhold til korridorer. Det er som sagt også det rebound, vi får, altså den energi, vi sådan set bygger op igennem vores kantopbygning fra de ydre kræfter, vi får, hvor vi så slipper ligesom det tryk og bruger det ligesom som en trampolin til at sende os videre fra det gamle sving over i det nye sving. Det som mange vil opfatte som et flow fra at gå fra et sving over til et andet sving, uden at de føler, at de skal anstrenge sig for at kunne komme frem til det. Og så den anden ting, det er rytmen. Det er jo klart, at hvis korridoren bliver smallere, så bliver rytmen hurtigere. Bliver korridoren bredere, jamen så bliver rytmen langsommere. Men det betyder også, at smallere korridorer betyder et mindre energipotentiale rebound, jeg har. Men til gengæld kan jeg få rigtig meget hastighed med mig. Omvendt har jeg en langsommere rytme, jamen så får jeg større rebound, fordi jeg har muligheden for at sætte mit tyngdepunkt længere ind i svinget, der gør, at jeg kan bygge en større kantvinkel op, samtidig med at jeg accelererer skiene. Jeg kan få deformeret skiene mere, og på den måde kan jeg også få en kraftigere rebound fra det gamle sving over i det nye sving. Og det er det, så Hans og Faber på en eller anden måde skulle have arbejdet lidt med, at det er ligesom det her tema, vi overordnet arbejder på. Så bare for at give nogle eksempler på, hvordan det kan se ud sådan forskelsmæssigt. Nu vil jeg vise først en video fra en genlænger, som kører en større korridor, og hvad det ligesom gør for stabiliteten. Så man kan se, at han får sendt meget energi på tværs af pisten. Det er også det, rebound kan opfattes som. Og så det andet, det er, at hans rytme er langsommere, så det ser på en måde ikke lige så sportsligt og dynamisk ud, nødvendigvis. Men fordi han sender så meget energi på tværs, og når vi ser video, så er det jo 2D, det foregår i, så vil det for os opfattes som om, at han accelererer rigtig meget. Men hvis man kigger sådan relativt i forhold til den retning, han bevæger sig, det vil sige ned mod os, så bevæger han sig faktisk langsommere. Så er der et andet eksempel herover, det er fra Korea, Sydkorea, for at være helt præcis. Og der har vi så lidt det modsatte. Det er en meget hurtig rytme, men det er rebounds. Der er jo ikke så stor mulighed for at bygge de der rebounds op og få den energi til at accelerere på tværs af pisten. Så meget af den energi, der ligesom kommer fra de ydre kræfter, den bliver ligesom ført ned ad bakken, i stedet for på tværs af bakken. Og personligt kan jeg godt lide at arbejde med rebound, fordi det som beskuer ser ud til, at der sker rigtig meget, det går rigtig stærkt, frem for det der med at køre lige ned ad en pist. Men det er jo bare for at sige, at det er jo nogle parametre, man kan arbejde med. Så har vi også den anden ting, det er det her med, hvordan bevæger vi vores tyngdepunkt i omkantningen. Det har vi jo også snakket lidt om. Men det er jo klart, at vertikalarbejde spiller også en rolle for rytmen. Og den korridor, jeg sådan set skal planlægge at bevæge mig i. Fordi hvis jeg står lavere, så har jeg muligheden for at få en hurtigere rytme. Fordi jeg hurtigere kan sætte skien op på kanten, jeg kan hurtigere sætte mit tyngdepunkt ind i det nye sving. Til gengæld er jeg ret sårbar i den position, og det kræver en ret fin koordination for at det kunne lykkes.
Men til gengæld kan jeg få en hurtigere rytme, og jeg kan også samtidig hurtigere komme over i de nye sving med det reboundet. Det er bare ikke så, du er meget mere usikker i den position, og du er mere sårbar i omkantningen. Og det gør ikke noget, fordi i omkantningen, der er ligesom der, de ydre kræfter påvirker os mindst, så det kan godt lade sig gøre, sikkert. Så har vi jo old school, der er crossover, som er den langsommere stil, hvor det vil naturligvis have en langsommere rytme, uanset hvad. Men det siger ikke, at du ikke kan få et godt rebound af det. Fordi det hele foregår lidt langsommere, så gør det jo også på den måde, at korridoren automatisk bliver lidt større. Så dem, der kører meget crossover, vil have en tendens til at køre lidt større korridor. Så det er, man kan også se det tyngdepunktet som en sol, der bevæger sig i forskellige højder. Crossover, hvor den er virkelig høj, og en lang bevægelse. Så er der cross under, som er en meget kort og hurtig bevægelse. Så det var lidt det, jeg havde sådan, til undervisningen. Så jeg håber på en eller anden måde, de har været ind over en af de her elementer. Men det glæder mig til at høre, når jeg er tilbage igen. Eller dem, der er i Nashville, kan fortælle mig lidt mere om det. Så jeg håber, I synes, det har været sjovt at være til undervisningen. Så jeg har ikke så meget andet at sige end, jeg håber, det har været godt. Og vi ses i uge 8.